Så har vi fået en ny kasse hjem til alt dit nail art, og det er jo rigtig dejligt at have det opbevaret. Jeg synes, den her kasse den er rigtig smart. Den er ikke så stor, og du kan tage den med alle vejen, og den kan indeholde rigtig mange ting. Så du har altid alle dine ting hos dig, og alle dit nail art, og det er rimelig organiseret, så man kan hele tiden se, hvad man har og hvad man ikke har, og man kan hurtigt rydde op, så der ikke står så meget på bordet bagefter. Så kan man selvfølgelig lige stå ned under ens bord, eller hvor man havde lyst til at have alle sine ting herinde. Men den er rigtig, rigtig god. Både den store og den lille er indrettet sådan indeni, så man kan så skille væggene ud, så man kan have plads til sin gelé. De små rum kan godt indeholde nakker. Og du kan selvfølgelig tage alle rumdelerne op af, hvis det er, du har brug for, at der skal ligge noget endnu større i. Den lille har helt samme funktion. Der kan du også tage skillevæggene op af, hvis du har brug for noget.